Godmorgen alle sammen, og velkommen til en ny video, og velkommen til min kanal. Hvis I er nye her, så hop ned og abonner, det vil betyde mega meget for mig, så da vi kan ramme 20.000 subscribers. Så i dag, der er det simpelthen søndag, og det er min sidste dag her i Paris, og den skal altså bruges i Disneyland sammen med min familie, som kom hernede i fredags. Så det bliver bare mega hyggeligt, jeg har ikke været der i siden 2008, så det må være 15 år siden. Men vi skal altså afsted i dag, og jeg glæder mig faktisk virkelig meget. Jeg er allerede lidt forsinket på den i forhold til de andre, så let's get going. Det er møg irriterende, der er lyd overalt, mand. Hvad fanden er det for noget pis? Okay, alle sammen, vi er nu... Det er sgu da fucking løgn. Fuck, det er en trængs dag, det her. Vi er lige nu landet i Disneyland Paris. Vi står lige nu ude foran den allerførste park, som bare er selve Disneyland, og der er også noget, der hedder Wall Studios, som vi også kan tilbage efter. Jeg kommer til at prøve i vloggen her at overdøve musikken, der kommer til at være omkring os, fordi jeg simpelthen ikke lige kan finde en mikrofon derhjemme. Vi er altså hen og stiller os i kø. Tog bare toget herude, som der jeg så. Jeg siger bare, der er god mange mennesker. Glo. Vi er lige nu kommet ind i Disneyland. Vi har fået billetterne scannet, og vi står lige nu foran indgangen, så der vi ligesom kommer rigtigt ind, hvis man kan sige på den måde. Hvis der man bare lige kigger herhen til. Prøv, jeg vender lige hurtigt om. Hej, se! Oh my god, men prøv lige at se her. Glow, guys. Vi skal ind og have en kop kaffe, og så skal vi have en croissant. Elsker, elsker. Vi har lige fået vores mad. Vi vil bare lige købe en kaffe og noget mad, så der vi ligesom er klar på dagen. Kaffe er jo altid vejen frem. Prøv lige at se nogle cute skeer. Jeg har altså lige stjålet et par med hjemme af dem. Sådan er det bare. Lev med. Det der, det var jo virkelig fucking nice. Ej, man blev sådan helt glad. Endorfinerne i min hjerne blev lige pludselig 10.000 gange gladere. Der er stadig meget larm bagved. Se! Okay, men mange, han gik lige lidt tæt på. Og jeg nuser nu. Så status. Jessica, hun har også lige købt de her ører her. Er hun ikke flot? Ej, dufter så froderen. Lækkert, lækkert, lækkert. Disneyland! Som sagt, så var jeg her for 15 år siden, og jeg kan huske meget få ting herfra at være sådan lavet. Jeg kan synes, at jeg fik taget billeder med rigtig mange af de der karakterer der. Var du flot, mor? Så for 15 år siden, da jeg var her første gang, og eneste gang, og nu anden gang, der fik jeg den her bamse her. Præcis den her, faktisk. Og havde den i sygt mange år, og så tror jeg faktisk, min hund spiste den eller sådan noget der. Desværre. Rest in peace. Ej, den er så nuttet. Oh my god. Er du glad for Disneyland? Ja, det er hyggeligt. Det er også virkelig hyggeligt. Du ser også ud med de der. Ja. Diskret opdatering. Vi står lige i en kæmpe sygt mange mennesker. Det er sådan et Tower of Horror, tror jeg faktisk, det hedder. Og jeg hader uhyggelige ting. Jeg har fået sådan nogle solbrillemærke her, kan du godt lige se. Pause. Det er så kaotisk, når jeg kan min mikrofon. Jeg bliver nødt til at råbe lidt højere. Og nu skal vi hen i prinsesseland, og det ved jeg, at Mathilde hun glæder sig ekstra meget til. Jeg tror heller ikke, de har vores størrelse. Der er virkelig mange mennesker, der er ved. Jeg havde faktisk håbet lidt på, at folk var begyndt at gå snart. Hvad er din råd til, hvis det er, du skal i Disneyland? Mit råd, det er, sov. Gå tidligt i seng, for man skal tidligt op, hvis man skal herind. Og så tage mad hjemmefra, det er meget billigere. Se, hvor sød. Min mor har stadig den der på. Det her, det er den nye brille, tror jeg, man skal begynde at gå med. Vi er på vej ind i en 4D-biograf og venter på, at vi skal derind. Det kan vi gøre om 4 minutter. Så der er total darkness. Så skal man sidde med de her lækre, lækre, lækre briller. Så der er 6 minutter. Woo! Vi er nu kommet ud af det her 4D her, og det var mega nice. Blev dog lidt svimmel, ikke super nice, ikke? Men vi er nået til sådan endelig her åbenbart. Jeg tror, vi ramte en blinkgyde, som man kalder dem for. Vi går lige nu i prinsesseland. Hvordan synes du, det hele er indtil videre, mor? Jamen, jeg synes, det er super fint. Jeg synes bare, der er lang kø på rigtig mange ting, så det der med at komme over og prøve noget, det tager lige sådan tid. Ja, det er rigtigt. Der er faktisk vildt lang kø. Vi er her også på en søndag, så måske er det, fordi det er weekend. Det ved jeg ikke. Vi hygger os i hvert fald. Vi er i godt selskab, okay. Og vi er godt mod. Se et flot slot her. Er I klar? So pray. Der er lyde og mennesker og larm overalt, føler jeg. Det er sådan nogle
special effects lyde der er. It's a vibe. Det mærkelige er, at nogle af de der maskotter føler ikke sådan rigtig er ude. Jeg kan bare huske som sidste gang, som om at der var altså maskotter overalt, når man var her. Hvad lede vi efter? Nu har vi sat os for at spise, og jeg har bestilt en Fanta. Og det eneste, der seriøst var på menuen, det var fish and chips. Men det ser god frødderen ud, faktisk. Can you guys see what's happening? Oh my god. Der er sådan noget tartarsauce, hvilket også er sygt lækkert. Mmm, det gør noget. 10/10. Nu skal vi spise. Familiehygge. Her om 5 minutter, der er den store parade her i Disneyland. Så vi skal lige finde et godt spot, hvor der vi lige kan stå. Og så glæder vi os virkelig meget. Faktisk. Minnie Mouse. Hey. Min mor og min jæs, de er lige nu på toilets. Så vi venter faktisk lidt på dem. Der er lige 3 minutter til, at paraden går i gang. Er vi fucking klar? Så er vi altså hoppet ud af Disneyland, og nu er på vej hen til det, der hedder Walt Disney Studios. Det er også lidt mere Pixar, og hvordan det bliver lavet, og det ved Disneys historie. Kaffe, inden vi lige skal ind i det her Walt Disney Studios. Vi skal i hvert fald også på et tidspunkt med at pakke. Jeg skal flytte i morgen. Og vi har bare pakket fucking meget. Vi har intet pakket, og jeg har 5 kufferter, som der skal pakkes ned. Men nu sidder vi lige og drikker en kaffe. Det gør så meget. Yes. Varm kaffetid. Mathilde, hun har lige fået en god idé om at lave et plaster ud af papir og noget. Så kan jeg da gå rundt. Ja. Ej, se, der er Elastigirl. Elastipigen. Jeg synes virkelig, det er svært at vlogge, når der er så mange mennesker. Og fordi at ens energiniveau er blevet sænket en del. Vi er stadig på dupperne. Nu skal vi hen og se sådan noget scenografi-tur. Det er ret sejt. Så er der sgu sang, du. Hyg, hyg, hyg. Fuck, det bliver fedt. Jeg glæder mig faktisk virkelig meget. I got magic powers. Vi er lige nu hoppet ind i deres store gift shop, og den er kæmpestor. Der er motherfucker mange mennesker. Min ben er sygt træt lige nu, og jeg er et smadret menneske. Hello for outfit. Mathilde, hun har fået købt sig en Little Stitch. Nu skal vi home. Ja. Det var altså alt for Disneyland og for Walt Disney Studios, og det var altså grunden til at lave den her vlog her. Så jeg vil bare gerne sige tusind tak, fordi I gad så med her. Slut med Disneyland. Og farvel til jer. I må have en fantastisk dag, og så ses vi bare i den næste video. Hej hej!